Uau, não pode acabar isso. Der er det par aftentur. Vi tønder, snupper lige 5 km. Ret kønt. Jeg er spændt på, hvor langt den kan gå. Om der er lukket nogle steder. For ellers vil jeg lige tage en rundvisning her på Tønder Karriere. Jeg starter lige her. Indgangen her lå der et hus engang. Og vagterne lige stod. Og så var der jo også rundt. Hegn hele vejen rundt her. Som der slet ikke er her mere. Max 40 km. Okay, det prøver vi at holde. Not. Se. 1936 står der. Så. Han er lige lavet. Inden han var den krig. Se, jeg ved godt, det er ejet af forskellige til skatcentre og så videre. Og kommunen og så videre. Men her. Miljø og fødevareministeriet. Så her har der sikkert også været bomber og folk, der har stået vagt. Okay. Nu træner på Tønder Kaserne. Så her er der nok blevet både nogle marsker. Så tager vi lige sådan en runde her. Det havde den her nok ikke kunne gøre. Dengang Tønder Kaserne var Tønder Kaserne. Nu er der bare forskellige, der har lavet sig ind før. Så vi tager bare lige en runde i mars. Men det er også en ordentlig bygning. Den er jo garanteret fredet. Så man kan jo lege sig ind, sikkert. Nogen. Og der er masser af rum, hvor vi har boet soldaterne. Nu ser dem, der kommer senere på, så er det her Tønder Kaserne.
lukket, Tønder Christian. Ellers så ville jeg heller ikke kunne gå herinde. Og det er så lige indgangen her. Se det herfra. Jeg er lige ved at gå meget selv, han rundt sådan en klan. Et tog, et tog, højre venstre, sut til gavle. Personale engang. Jeg ved, hvad det er for noget, der så der er en hjørnhavn, det der. Nu ser jeg. Hvad er det noget, der har? Miljø og Fødevareministeriet. Landbrugsstyrelsen. Hold nu kæft. Men det er jo altså også et kæmpe område her. Det er svaret til et lille fodboldstadion. Ja. Så. Der går vi meget ud. Det er uordentligt deroppe. Ja. Jeg skal komme hver 5 minutter over. Over halv 5, det passer i hvert fald. Og det her, det er så stået varmt. Og det er det hænger. Ja. Så er det den anden side. Den tror jeg, her. Og derovre ligger soldater hjemme. Hvor soldaterne brugte det som, hvor de kunne hygge sig. En billigere der. Noget, der ikke gjorde. Jeg kan huske min tid, hvor jeg lige blev, der kan jeg godt huske, at der var mange soldater i militæret. Jeg ved ikke, det fandme det for en trafik her. På det her tidspunkt her. Borderline. Lines of courage. Ja, herovre har lejet vi os også ind. Der havde en fed volleyballbane derovre. Den skulle komme den her ned ad vandet. Så en ryge, som åbenbart også har været på Tønder Kaserne. Cykelskole. Gæld og styrel. Skældstyrelsen og skattestyrelsen, der ligger her. De har holdt øvelse og alt muligt. Den er selvfølgelig lukket nu. Men det er et rigtig fedt område. Rigtig fedt naturområde at gå. Det lyder som om de skyder
derude. Den der andre, der vil holde ud. Det er måske politiet, der var nu. Jeg ved i hvert fald, som helt hyldes af den der. Men hold kæft, hvor det dejligt at komme tilbage til den igen. Ej, nu har jeg bare savnet det. Og der skal også nok komme nogle videoer. Og nogle af de fede steder. Hvor jeg vokser. Der er lige sådan en rund kyssel der. En stor lægge, som Jack Passer ville have sagt. En stor lavkage. Hvem vil have et sted? Et kage. Hvorfor er det ikke en lille lavkage? Er det her for det er helt sjovt at gå herinde, hvor man ikke måtte være før. Nu til at kaste ham. Der er fandme en lille bænk stor herinde. Hold da op. Det er jo ikke bare den der bygning, der er derude. Der er jo fandme hus over det hele. Og her. Der. Det her over, det tror jeg så er forholdsvis nyt. Det vil jeg blive på. Ja. Værksted. Det er også her i kommunen, så er der folk ude i dag. Når jeg tænker over på den gamle kaserne. Og ja. Kantine og mødelokaler. Ja. Kan det være, det giver en god masse derinde måske? Kantine og mødelokaler. En bil mere. Hvad fanden sker der? Jeg tror, hun er et godt sted, hvor der bare ikke er noget andet. Så er det meget fint med det, jeg snakker om.
varmt bag med hylde på nu. Helt af vores fabrikker. Slavepiskerne. Nå, men så der er vi da bare turen tilbage igen. Skal der ikke komme andet der. Men ja, det er da ret at vide, hvem der er min nabo nu. Tilbage igen til noget, vi kender. Vende sig til, at det begynder at blive et videre vagt. Det er sjovt. Man siger 3 måneder, 3 sommermåneder. Men hver gang man kommer til at gå på selvhånd, så er det sådan, at det hele bare er forbi. Og det er det jo ikke. Det er jo det i måned endnu. Men det plejer også at være det sidste måned, som skifter over. Lige så langsomt til efterår. Men ja. Men allerede nu, man begynder at glæde sig til det der. Nu er lyset tid igen. Ja. Også derfor, jeg siger, når man kommer til den 21. juni, skal man dele lidt med nede. Nede, fordi så går det altså mod de mørke tider igen. Fodboldbanerne er sådan noget ud. Der bliver dyrket meget aktivitet og fodbold. Jeg har fået deres gymnastik selv lærerne. Men jeg ved det ikke. Jeg tror, det er nogle gammel resteplan, hvad hedder det? Gammel række, der er langt fra den ene ind i vej. Nu er nabo. Nu er nabo til kasernen.
her den ligger. Gymnastikstenen. Eller, der lå den i hvert fald gang. Jeg ved ikke, hvad der ligger nu. Hængs, man kan se, der ligger. Gammel bil, der kan. Det er sjovt. Sådan nogle pladser som dem her. Man har følt, at fandme så lille. Fordi det hele er så stort. Det er jo ret venlig nummer lort. Nu vil jeg se. Jeg lige set. Nu har jeg gået igennem Tøbenkasseren. Jeg har faktisk taget 22 minutter. Og det er jo faktisk lidt vildt. De ture, jeg plejer at sige, at jeg skal have mindst 20 minutters gågang. Så hvis man går den her tur, der man der ikke gider at gå særlig meget, så er den her tur faktisk nok til en 20 minutters tur. Den der mere end 20 minutter har gået i 23 minutter, og der er i hvert fald 2 minutter hjemme herfra. Så det er lidt vildt at tænke på. Ja, den her kaserntur, den faktisk er lang nok. Så fik man lige gået Tønder Kaserne igennem. Farvel, menig nummer lort. Stå ret i kongens navn eller noget. Det minder mig om gode gamle danske film. I kongens klæder, i kongens klæder. I kongens klæder. Og til dem, der er kendt hernede i byen, eller ved lidt om, så ligger Cirkel K derovre på den anden side. Og min fars kræftede lige derovre, og jeg bor lige her, så det er simpelthen luksus. For mit nedkommende. Når tyskerne og McDonald's ligger den her. Så. Og byen, hvis jeg beder med at gå uden at gå hjem, så ligger byen lige ud. Så. Nu tror jeg, at jeg vil runde Tønder Kirkegård. I næsten lyst. Det er helt underligt. Ikke forstået. Jeg så en bjørn. Ikke forstået. Det der, det er det værste ved den nye vej, jeg skal køre på ret tit. Det er det der bum, der går ned der. Man føler jo fandme, at man skal køre 10 km ned ad bakke. Det er ikke godt, det er ikke godt for undervognen der. Skal jeg lige sige. Nu kommer den her vej, men den har jeg gået for lige inden jeg skulle flytte herud. Hvis jeg bliver for eksempel ved med at gå lige ud nu. Bare lige ud, lige ud, lige ud, lige ud. Ved med at gå lige ud. I 5 km. Så kom jeg faktisk ud til mit gamle hjem. I Møltjøller. Yeah.
Ja, du bist der Doktor. Fuck der Affen. Und hier fangen wir Leutmannsparken. Okay. Die dann, wo da Leute der Reifungsstörung benutzen. Leutmannsparken, ja, so kann er, glaube ich, der viel mehr Militär, ja. Som de der rækkehus, det bliver heller ikke noget mere. Men nu tror jeg, jeg skal falde lidt til ro med det, jeg har fået nu. Som min mor, hun siger, du flytter fandme hele tiden. Nej, altså måtte jeg lige banke lidt i bordet og sige, jeg har trods alt boet til nogle fleste steder. Det var godt lige i Møltoner. Jeg har boet 2,5. Fandme tæt på, tæt, meget tæt på træerne. Men der vil jeg så også lige sige, at det var altså ikke planen, jeg skulle bruge derude. Men en dejlig tid, jeg har haft derude, det er sådan noget helt andet. Vi skal bare lægge lige lidt mere herude, end der gjorde derovre i brød før. Nu må vi se. Eller meget mere. Byen blev lige fordoblet 14 gange. En der er en cykelkrog, så skulle man sige, jeg vil have de der størrelse burger, der altid skal jeg ikke have noget. En mega burger. Så smutter vi lige forbi min kompas. Der er sted, og så kan jeg lige lave en hurtig morgenvisning. Mit nye hus, som det ser ud lige nu, og nu har jeg trods alt fået en masse ting op at stå. Der er ikke mange poser, men jeg tænker i hvert fald, mange er bare lige siden. Og uden bare den sidste. Jeg tror i hvert fald lidt ud på den her uge, så har jeg bare haft en idé. Vi så har fundet ro. Altså mere ro derude, hvor jeg er ude før. Men savner det ikke. Kun de dejlige mennesker, der var derude. Ellers ikke. Velkommen til. Okay. Og for helvede, så er det sådan en til de store stemme. Det er mærkeligt at gå her, når det er lyst. Hvem er det, der er mørkt, når jeg er herinde? Altså, når jeg er optaget i hvert fald. Mange mor og der er der også en, når det var lyst til at få kaffe. Men ikke når jeg har været live videoer, så har jeg altid været mørkt. Så det er lidt underligt. Og det må heller ikke blive nok, inden jeg kommer ind. Så lang tid der er det heller ikke. Jeg var faktisk lige nødt på den her stige her, så det er der spørgelse der. Jeg fik en ny sted, at man kom til at ligge tæt på det træ der, og der ligger han. Vi ses, for jeg har ikke så meget tid i dag. Ah.
altså, hvor far han blev jo vokset jo selv op i en skovby. Altså inde i en skov, hvor der var en by. Og derfor synes han også, at det var en stor tanke, hvis han fik lov til at lægge ved siden af der træ. Ja, det er også. Nu skal jeg jo tænke på dem, der går bort. Tænke på, hvordan de har det. Der sidder nogle spøgelser på den bag. Og hvis de ikke lige ved, hvad så er det faktisk sådan, at alle går og tror, at når der kun er spøgelser om natten, når det er mørkt, og det er faktisk forkert. Det er der, vi opfanger dem mest, fordi det er mørkt, og så kommer der noget lys. Men med genfærd og spøgelser, de går faktisk i blandt os hver eneste dag. Så når jeg går her, så kan der lige så godt være masser af liv herude. Med spøgelser, det kan der sagtens være. Hej Sandy. Og det kan godt være, at de ikke går bort her. Det kan også godt være, at de så ikke dør her. Men de kan altid søge det sted hen, hvor de, hvor deres krop kan flytte, hvor de dør. Men en tvivl om, at de også vil søge gravstedet. For det ved de, at deres pårørende, de søger graven. Og derfor kommer de også der. Men hvis du vil finde din onkel, eller fætter, eller kusine, eller storbror, lillebror, whatever, far, mor, morfar, mormor, så behøver du ikke lede særlig langt. Der er to muligheder, hvor du har en god chance for at møde dem. Et, det sted, de dør. Lige præcis det sted, de dør, uanset hvor det er henne, der vil jeg altid gå igen, hvis de ikke har fået ro. Og to, det vil altid være lige omkring dig, hvor du opholder dig. Og så de genfærd, som går igen, det er faktisk dem, der dør før tid. Der dør inden, altså en ulykke eller et eller andet. Der dør jeg, hans krop godt kunne lide længere tid. Men de så det har jeg ikke. Jeg kan fortælle mig folk til spøgelseshistorie her. Og på en kirkegård. Og uden at tænke over det. Når man ligger som også i bus. Så er det altså ikke langt fra. Og kirkegården. Fordi for andet er uden kirkegård her. Lige her. Der bor jeg. Men der skal min gruppe lige være færdig. Og der skal man jo gå over. Det er dejligt. Man ikke behøver strække den hver gang. Hvor meget kan man sige om det nye sted, jeg har flyttet hen? Men jeg sparer i hvert fald 10 km kørsel hver dag, som jeg måtte gøre, da jeg boede i Mølserne. Så nogle steder kan der i hvert fald blive sparet. Så. Altså det når man ser det her, så er det altså et flot gult hus. Det er det altså. Så vi kan finde
lidt smart. Min nye parkeringsplads. Det er jo meget fast ud. Så skal jeg have lavet det lidt, så jeg kan komme oven ind og holde. Så. Maskinen der for første gang kommer i gang. Og lidt indrettelse er der kommet, så tror jeg næsten lige på den. Den har jeg allerede fået køkkenbord. Og en postkasse har jeg lige fået. Så er der gardiner. Min blomster. Og sådan ser vi køkkenbordet lige i øjeblikket. Og der er kaffemaskinen og mikrobølgeovnen kommet op. Og ja, så kunne jeg skulle sætte gang i de æbler også. Og så har vi selvfølgelig også det vigtigste, en af de vigtige ting også. Så altså, som ikke er helt færdig, men jeg synes selv, jeg kom godt efter det. Vi er langsomt i gang med at indrette mig og mit øleskab. Og man lægger altså godt og sover i den her seng her. Virkelig, virkelig fedt. Og så det hele toilet, der er ikke meget at komme efter, det er det større. Og så er der rummet herinde. Hvor det eneste jeg rigtig er kommet til, det er sådan set mit lille kontor. Og så er der en dyr kommet op. Og her, og fjernsynet, som er de vigtigste ting, det er klart. Tak, det var lige rundvisningen for mig. Tak fordi I fulgte med. Det var det.